Sabine fra Randers er lige startet som frisør. Ja, hvad er det? Hun er hundefrisør, og i dag kommer hunden Elton til klipning. Jeg elsker dyr, og så er det jo fantastisk at kunne få lov at bruge hele sin dag på dem. Først skal hunden klippes, og derefter vaskes. Når Elton er blevet vasket, skal han tørres. Og reddes. Så tager vi lige de her små negle. Jeg har valgt at åbne en hundesalon, fordi at hunde, det er jo nok mit yndlingsdyr. Ej. Så var der en hund færdig til dig. Nej, kom. Sabine har valgt at kombinere hobby med arbejde. Privat har hun hundene Victor, Aslan, Sille og Rosa. Jeg kan ikke forestille mig et liv uden dyr. Det vil være meget, meget kedeligt. Udover de 4 hunde har Sabine også en datter. Mine hunde, de er også mine børn. Det er det. Jeg er godt klar over, at de ikke er mennesker, og min datter, hun vil altid komme i første række. Det var godt. Sabines kærlighed til dyr er så stor, at hun har lavet en mini-hjemmeside til sine afdøde kæledyr. Når der er et kæledyr, der dør, det er det værste, der overhovedet kan ske, når man har med dyr at gøre. Der er dyb sorg, og det kan faktisk mange gange være værre, end hvis det er et menneske, der dør, som måske ikke lige er i ens nærme familie. Udover datteren og hundene opdrætter Sabine også kaniner i baghaven. Flokken tæller ikke bare én, men cirka 80 kaniner. Det afhænger lidt af, hvor mange unger der er. Sabine sælger primært kaninerne videre til børnefamilier. Børn, det er jo de bedste kunder, man overhovedet kan have. De er så søde og rare, og det er jo dejligt at kunne være med til at gøre dem glade. Og det er jo sådan lidt min barnedrøm, der er gået i opfyldelse. Man kan gå her og være sig selv og hygge sig med dem. Men samtidig så er det jo også alle tider, så får lov at vise dem frem og få en god dyresnak med folk, der interesserer sig for det. Sabine har før haft over 100 kaniner, men valgte at skære ned på antallet. Jeg synes, at det antal, jeg har af kaniner nu, det passer rigtig godt herind. Man skal ikke have for mange. De skal alle sammen have den pleje og opmærksomhed, som de fortjener. Men har du ikke for mange kaniner? Altså i forhold til folk, der kun har en kælekanin hjemme i baghaven, jo, så har jeg jo enormt mange kaniner, men jeg bruger også enormt meget tid på dem. Så jeg kunne ikke forestille mig at lave andet overhovedet, end det jeg gør nu.